Velkommen til Åben Hus på Slagelse Gymnasium. Hos os har du mulighed for at tage en STX eller en HF-uddannelse, og dermed åbne dørene til det gode liv. Som vores vision her på Slagelse Gymnasium lyder, sammen åbner vi verden. I har også mulighed for at tilgå vores chat, som ligger lige under undersendelsen. Det kommer til at blive 2 eller 3 år, der er præget af kammeratskab, faglighed, rejser, fester, gråd og glæde. Mit navn er Philip, og jeg går i 3. sæt på Biotech studieretning, og jeg skal være svært den næste lille time. Jeg vil sammen med lærere, elever og vejledere præsentere skolen på bedst mulig måde, som corona har tilladt os. I aftens program vil du blive præsenteret af nogle Slagelse Gymnasiets engagerede elever. Du vil også møde vores rektor og vores dygtige undervisere og vejledere. Vi krydder desuden aften med en musikalsk indslag, et fysikeksperiment, så jeg bliver indhængende. Ved siden af liveshowet har vi også en live chat og en hjemmeside, som du kan kigge på. Du kan finde alle links på forsiden på vores hjemmeside slagelse-gym.dk. Hold dig ikke tilbage med at stille spørgsmål. Man kan godt blive lidt nervøs over at starte et nyt sted, men frygt dig. Vi går meget op i, at både de nye og de nuværende elever føler sig til rette. Dette gør vi blandt andet ved, at vi laver et introforløb. Både det første halve år af grundforløbet, men også bagefter, når studieretningerne er på plads. Så bare roligt, du er i trygge hænder i Slagelse Gymnasium. Det første, vi giver ordet til, er selvfølgelig skolens rektor, Lotte Bygert. Velkommen, Lotte. Tak skal du have, Philip. Du står over for et rigtigt vigtigt valg. Valget af ungdomsuddannelse. Vores politikere og erhvervsliv har begge en holdning til, hvad du skal vælge. Jeg vil sige til dig, sådan som jeg også altid har sagt det til mine unge mennesker derhjemme, at du skal vælge med hjertet. For det er din fremtid, det er dit liv. Og med de her ord, der vil jeg gerne have lov til at byde dig og dine forældre rigtig hjertelig velkommen til Åbent Hus på Slagelse Gymnasium. Slagelse Gymnasium har en indgang og 2 uddannelser, HF og STX. Hvis du overvejer at vælge HF og STX, så vil hele uddannelsesverdenen ligge åben for dig. For både for STX giver som udgangspunkt adgang til alle videregående uddannelser, og HF giver adgang til de mellemlange og de korte videregående uddannelser. Så ud fra mit synspunkt, så vil det være et rigtig godt valg. HF og STX er 2 forskellige uddannelser. HF er både boglig og praksisorienteret, og undervisningen den vil byde på klasseundervisning, gruppearbejde og projekt- og praktikforløb. Du vil også løbende blive vejledt i forhold til valg af retning af videregående uddannelse. STX derimod er en ren boglig uddannelse, og her består undervisningen også af klasseundervisning, af gruppearbejde, men så er der også en række større selvstændige opgaver. Der vil være en del skriftligt arbejde i løbet af skoletiden. Du lærer at gå i dybden med fagene, du lærer at tilegne dig ny viden, og du lærer at forholde dig kritisk til den viden og din omverden. Uanset om du vælger HF eller STX, så skal du regne med, at du skal bruge tid både på lektier og på skriftlige opgaver. Hvis du beslutter dig for at læse din ungdomsuddannelse her hos os på Slagelse Gymnasium, så vil du blive en del af vores fællesskab. Hos os er der højt til loftet og plads til alle, som vil Slagelse Gymnasium. Er du eliteidrætsudøver, så samarbejder vi med Team Danmark og Slagelse Talent og Elite. Vi udbyder også som et af de eneste gymnasier i Danmark en studieretning med idræt på A-niveau. Og som noget nyt næste skoleår tilbyder vi på HF en fagpakke med fokus på idræt og e-sport. Er du politisk interesseret? Så er der plads i vores elevråd, og der er mange studieretninger og mange fagpakker med samfundsfag at vælge imellem. På den måde kan du være med til at skabe et bæredygtigt og klimabevidst gymnasium. Er du derimod naturvidenskab eller til sprog, så kan du vælge en af vores spændende naturvidenskabelige studieretninger, hvor vi ud over den daglige undervisning også har elever, der deltager i naturvidenskabsolympiader og i Akademiet for Talentfulde Unge. Og på vores sproglige studieretninger, der kommer du i dybden med fremmedsprogene. Og så vil du komme ud og rejse til de lande, hvor vi har udvekslingsaftaler med lokale gymnasier, og du kan komme med
i en masterclass, som vi har. Brænder du derimod for musik, så kan du vælge vores musikstudieretning. Og her kan du faktisk få tilskud til at gå på musikskolen, så du kan dygtiggøre dig på et instrument. Og du vil også kunne være med i vores årlige skolekomedie. Alle elever kan være med i vores årlige skolekomedie, som er en musical. Og hvis du godt kan lide at optræde, eller hvis du kan lide at stå bag scenen med lyd eller lys eller kulisser, så er der plads til dig. I år har vi faktisk premiere på vores skolemusical den 2. februar, og skulle du få lyst til at se den, så kan du købe billetter på vores skolekontor. Uanset hvad du er optaget af, så er det vigtigste for os, at du finder glæde og engagement i at fordybe dig i fagene. Og at du skal tage del i skolens liv, og at du møder det ukendte med nysgerrighed, videbegær og opfindsomhed. Men allervigtigst er det, at du skal vælge det, som du brænder for. Det, som får dit hjerte til at banke, for det er din fremtid, og det er dit liv. Endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til Åbent Hus, og rigtig god aften i selskab med vores dygtige lærere og elever. Og så håber jeg jo rigtig meget på, at jeg må få lov til at byde dig velkommen til det, som jeg synes er Danmarks bedste gymnasium, Slagelse Gymnasium. Og så vil jeg give ordet igen til dig, Philip. Jo tak. Tusind tak for det, Lotte. Velkommen. Som vi har lovet, så skal vi møde tre elever og høre lidt om, hvordan det er at gå på Slagelse Gymnasium. Så velkommen til jer tre. Og I må gerne starte med at lige at præsentere jer selv og fortælle lidt. Jamen, jeg hedder Christian. Jeg er 17 år gammel og går i 2. P på 2. HF. Ja, jeg hedder Karoline, og jeg går i 3. V på Slagelse Gymnasie STX og er 18 år. Jeg hedder Amalie og er 18 år gammel, og jeg går også i 3. V på STX. Vores første spørgsmål lyder så, hvorfor valgte I at gå på Slagelse Gymnasium? Jamen altså, jeg valgte Slagelse Gymnasium, fordi at jeg skulle bruge en gymnasial uddannelse, og jeg bor selv her i byen, så det virkede som det oplagte valg, og det har indtil videre betalt sig rigtig godt. Jeg valgte Slagelse Gymnasium blandt andet, fordi at jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg ville, men jeg tænkte, at en gymnasial uddannelse åbner for mange døre. Jeg bor langt ud på landet, så egentlig er Slagelse ikke det mest optimale for mig, men grundet den linje, jeg har, som hedder STE, der har jeg tilkobling af min sport og mit gymnasie, som er en rigtig god mulighed for mig, da jeg gerne vil meget med min sport. Jeg har også valgt Slagelse Gymnasium på grund af sporten. Det var en god mulighed for mig at tilkoble det dertil. Men også fordi, at jeg vidste, at Slagelse Gymnasium var et sted med mange forskellige typer og mange forskellige måder at kunne kombinere fag og så videre, alt efter hvad man interesserer sig for. Ja, og Christian, du har jo valgt HF, og der er jo ret mange forskellige fagpakker. Hvilken valgte du, og hvorfor? Jamen altså, jeg valgte en fagpakke, der består af samfundsfag på B-niveau og psykologi på C-niveau. Og det har jeg valgt, fordi jeg skal være lærer. Jeg vil gerne være lærer i fremtiden. Og så tænkte jeg, at det samfundsmæssige og det psykologiske tænkte jeg, ville have et rigtig godt samspil med den karrierevej. Så det synes jeg bare var den fagpakke, der gav allermest mening for mig. Og Amalie og Karoline, I er jo STX'er. Hvilken studieretning har I, og hvorfor valgte I den? Jamen, vi har den linje, der hedder Matematik A og Fysik Kemi B. Da vi valgte den her STE-linje, som ligesom er min sport koblet med gymnasiet, der havde vi kun to muligheder, som ligesom er engelsk A, samfundsfag, eller den, som vi har valgt. Men vi vil også gerne opmærksom på, at dem, som kan vælge STE i år, der er der simpelthen frit valg på alle hylder. Og vi valgte så den linje, der var naturfaglig, fordi det var mest oplagt for os med de fag, der var til rådighed. Og det har vi været mega glade for. Ja. Var der andre studieretninger eller fagpakker, som virkede interessante for jer? Altså, jeg overvejede den, der hed matematik på B-niveau og psykologi på C-niveau, fordi jeg gerne vil være matematiklærer i fremtiden. Men i stedet for, så har jeg valgt at koble matematik på som et valgfag, og så holdt mig til samfundsfagspakken. Ja. Ja, jeg havde overvejet en med biologi på et højt niveau, men da det ikke var en mulighed, da jeg startede, så valgte jeg bare at tilkoble det som et valgfag, hvilket har fungeret mega godt. Ja, og Christian, du siger det her, at du gerne vil være lærer og så videre. Hvordan kan du bruge din HF til det? Jamen, for at være lærer, så kræver det som udgangspunkt en professionsuddannelse, og det kan man få som oftest på Absalon.
Og der kræver det en gymnasial uddannelse at komme på. Og så tænkte jeg, så der er enten HF eller STX eller nogle af de andre. Men HF'en på 2 år, der kunne give mig, hvad jeg skulle bruge, det tænkte jeg, hvordan der passede allerbedst til mig, og uden at jeg bruger alt for mange år på en simpel uddannelse. Og hvad med dig, Karoline? Hvad tænker du, du skal være, og hvordan hænger det sammen med din STX? Jamen, jeg har faktisk, fra da jeg var helt lille, drømt om at blive professionel fodboldspiller, og det er ligesom så også den sport, som jeg har tilkoblet mit gymnasie via STE-linjen. Men der har været meget run på, og jeg har haft rigtig meget at se til i forhold til sporten, og det med, at jeg kan tilkoble min sport og mit gymnasie, er en rigtig god mulighed for mig, så jeg både kan vedligeholde min sport, og jeg kan få taget en uddannelse, da man som kvindelig fodboldspiller ikke rigtig kan leve af det her i Danmark, desværre. Derfor er det en god mulighed for mig lige at kunne stoppe op, og ligesom også se andre veje, imens jeg stadig har fokus på min sport, hvis nu at det skulle gøre sådan, at det blev mere udbredt i Danmark, og man kunne ende med at leve med det som kvinde også. Og altså, I er jo begge to eliteidrætselever, og I er også medlem af Slagelse Talent og Elite. Hvordan fungerer det med sådan en STX-uddannelse? Jamen, det fungerer godt for os, når vi går på den her Slagelse Talent og Elite. Det kan være mega hårdt, både at gå i gymnasiet, men også at træne idræt på høj eliteplan. Se er en mega god hjælpende hånd for os, der dyrker så meget sport og har flere timers træning om ugen. Fordi det kan være svært at måske lige nå alle afleveringer og lektier til tiden, så kan de hjælpe med det. Og udover at man bliver tilbudt 2 gange i morgentræning, alt efter hvilken træning eller sport man nu dyrker, hvor man så laver det her skadesforbyggende træning, hvad man nu har brug for. Det har vi i hvert fald haft rigtig meget gavn af. Men udover det, så er der også mega meget mental hjælp, mental koncepter og gode koordinatorer og sådan noget til at hjælpe os i forskellige situationer, både på konkurrencebanen, men også i skoletiden osv. Så vi vil i hvert fald klart anbefale det til dem, der skal ansøge nu inden den 26. januar. Ja. Ja, ydermere kan vi også tilføje, at ved, når man har den her STE-linje, så vil, som Amalie siger, hvis man ikke lige kan nå en aflevering, eller man er nødt til at misse et modul for ligesom at komme til en turnering, jamen så er lærerne ret rundhåndet med at give en, eller lad være med at give en fravær, så man kan ligesom få den her sammenkobling, uden at det skal gå ud over skolen. Men ja, der er fristen 26. januar for okay. At melde sig ind. Ja, jamen tak til alle de 3 elever, og som rektor var inde på før, så er vi blandt andet, blandt mange ting, så er vi et rigtig kreativt gymnasium. Vi udbyder billedkunst, dramatik, mediefag og musik. Og derfor glider vi lige over til et musikalsk coronapostkort, som vores dygtige musikelever har lavet. Så værsgo til dem. Toast and I want some.
Even combat gear to make a man takes more than a license for a gun. Confront your enemies, avoid them when you can. A gentleman won't walk but he will run. Manners make it man, as someone said. He's a hero of the day. Take some man. No matter what they say. Jeg ved ikke, man skal gøre det. Be yourself. Tusind tak for det musikalske indslag. For øvrigt fik vi vist heller ikke nævnt, at vi hvert år holder en stor skolekomedie med typisk 100 medvirkende, hvor alle de kreative fag bidrager. Og det bringer os videre til vores to nye elever, som nu skal fortælle lidt om de spændende ting, der sker uden for klasseværelset. Alle de aktiviteter, fester osv., der sker i vores udvalg. Ja, sig hej til Sara og Kajan, som kommer fra ADK, Gnisten og Caféudvalget og Elevrådet. I må meget gerne starte med at præsentere jer selv. Ja, men jeg hedder jo Kajan og går i 3. X og er elevrådsformand her på skolen. Ja, jeg hedder Sara og jeg går i 1. U. Og jeg er med Gnisten, som er skolebladet. Ja, og hvad gør de her udvalg ud på? Hvad er det for noget, I laver? Jamen, elevrådet er jo elevernes talerør. Vi repræsenterer elevernes holdning og varetager deres fælles interesser. Man kan sige, at i elevrådet så har vi indflydelse. Og med indflydelse, jamen, så er vi jo med i beslutningerne. Vi er med til at tage beslutningerne og gøre jo skolen et bedre sted for os elever. Udover elevrådet varetager elevernes interesser og har indflydelse, jamen, så er vi også et stort fællesskab. Vi har 12 forskellige udvalg på tværs af årgange og klasser, og så har elever jo også deres egne fester og hytteture, vi tager til, når corona ikke påvirker os, selvfølgelig. Så kæmpe socialt fællesskab. Så man sidder med en følelse og brænder ind med, at man gerne vil gøre en forskel, så det er elevrådet, man skal tage til. Ja, og i Gnisten, der holder vi møder, hvor det er, vi planlægger, hvad det er, vi vil skrive for bladet, og det gør vi så hver anden måned, sådan cirka. Og derudover så har vi også nogle sociale arrangementer for os selv, hvor det er, at vi kan snakke sammen og snakke om noget andet end kun skolebladet. Og derudover har vi også en Instagram, som hedder Gnistagram, og der laver vi sådan noget som efterlysninger og scorebufféer, som er lidt mere til underholdning og sådan noget. Men derudover i selve skolebladet, så er der sådan noget som lister, quizzer, artikler og nogle gange også nogle horoskoper og sådan noget. Og hvordan bidrager de her udvalg til jeres kammerater? Jamen, vi har jo også både café og ADK-udvalget. Og i café, jamen, det er jo lidt her, mere den her hyggestemning, vi har en fredag eftermiddag, hvor man kan sidde med sine kammerater, sine klassekammerater, sine venner, få personer, og få lidt at drikke og måske spille nogle spil, brætspil og have det hyggeligt og nyde livet. Så har vi selvfølgelig også ADK, som vores store gymnasiefester, hvor der er 120% gang i den, og vi er alle sammen ude på floor, og vi danser hele aftenen derudaf. Jo, altså i Gnisten, så har vi for eksempel nogle hytteture her og der, hvor det er, vi går ud og hygger lidt, måske overnatter i en hytte eller sådan noget. Derudover så er det, vi også mødes nogle gange i pauserne eller sådan noget, hvor det er, vi kan diskutere, hvad det er, vi kan gøre, for eksempel med bladet eller noget andet. Og hvad synes I selv får ud af at være med i det her udvalg? Jamen det er jo at se det her idé at blive til virkelighed. At eleverne har indflydelse, og vi kan hjælpe eleverne med at gøre skolen et bedre sted for os. Og at
når vi selvfølgelig ikke har corona, men når vi kan lave alle de her store arrangementer, hvor at, vi får positiv feedback på, at, at eleverne er glade for at deltage. Jeg oplever personligt, at jeg kan udfolde mig kreativt med det her blad, og jeg vil også gerne selv være journalist i fremtiden. Så det her skoleblad kan måske give mig en forsmag for, hvordan det kan være. Og derudover så føles det godt at skrive noget, som man ved bliver læst og bliver hørt. Tusind tak til vores dejlige interviewpersoner, og vi hopper straks videre til det næste. Det er jo sådan, at der ikke er noget, vi heller vil, end at vise alle de forskellige studieretninger og spændende fag, men det har vi desværre ikke mulighed for. Men lige nu kommer der et lille indslag fra vores fysiklærer Jonas. Det naturvidenskabelige er nemlig også noget, vi er ret skrappe til her på Slagelse Gymnasium. Så hvis du har naturvidenskabelige ambitioner, så vælg Slagelse Gymnasium. Dag, jeg hedder Jonas. Jeg er fysiklærer her på Slagelse Gymnasium. Og I fanger mig lige her, mens jeg går gennem den naturvidenskabelige afdeling på stedet. Det er her i vores laboratorier, at vi uddanner fremtidens ingeniører, kemikere, biologer, fysikere, naturgeografer eller alle andre, der bare har interesse i teknologi eller matematik i samfundet og naturen. Men i dag havde jeg egentlig tænkt mig, at vi skulle have lidt om lyd og lydbølger. For lyd er bølger. Og derfor har jeg taget en højtaler med her, der kan spille lyd ind i mit rør, hvor lydbølgerne så sendes tilbage. Og når bølgerne mødes herinde, jamen så kan der opstå stående bølgedæmme, hvor der er højt lufttryk. Så kommer der meget luft op af de huller, jeg har boret mere i røret. Så hvis vi bare kunne se luften, så kunne vi se, hvor lange lydbølger var. Men hvis man nu fylder det med gas og sætter ild til, så kan man jo se ild. Det prøver vi. Nu mangler jeg bare at sætte lyd til. Her skal vi se en stående lydbølge ved en særlig tone. Men det er sådan, at lydbølgen får en anden længde, når tonen også skifter. Så lydbølgen har forskellige længder, når vi hører forskellige toner. Og så bliver det vist tid til at se en sang. For denne her omgang. Prøv at spørge vores studievejleder, om de kan finde en uddannelse i vores naturvidenskabelige studieretninger, ikke giver adgang til. Det bliver svært. Mange tak for det, Jonas.
Vi kører videre til vores andre gæster. Velkommen til jer. I må meget gerne præsentere jer selv. Hej, jeg hedder Morten. Jeg underviser i dansk og idræt her på stedet, og så er jeg også studievejleder. Jeg hedder Marianne, og jeg underviser i oldtidskundskab, i latin og i almen sprogforståelse, som er et fag, som STX'erne møder, lige så snart de starter i grundforløbet. Jeg hedder Lone, og jeg underviser i biologi og i matematik. Og hvad vil I så sige, at hvad kendetegner undervisningen her på Slagelse Gymnasium? Jeg vil sige, undervisningen i min fag, altså idræt og dansk, man kan tage idræt først, det er kendetegnet af, at vi jo, som Lotte har sagt, er et gymnasium, som har idræt på A-niveau. Det er ret særligt. Vi er faktisk det eneste i Danmark, sammen med Brøndby Gymnasium, der har det. Og der har man et idrætsfag, der er blandet af noget praktisk og noget teoretisk. Det er vi meget, meget glade for. Og det synes jeg giver skolen sådan en helt speciel profil. Dansk er et fag, alle elever har. Det er et almindannende fag, og et fag, der består af noget litteratur, noget sprog og noget med medier. Ja, og det kendetegnende ved det fag er vel, at man prøver at gøre det interessant for eleverne. Og prøver at give eleverne noget med, de kan bruge, når de kommer videre herfra. Ja, almen sprogforståelse, det er et forløb, som handler om grammatik, sådan bredt forstået, og latin, som en del af det at lære grammatikken på og lære om fortiden. Og det oplever jeg jo selvfølgelig også i oldtidskundskab og i latin, hvor vi beskæftiger os med det gamle Grækenland og Rom. Og det handler om at være nysgerrig efter at lære det, man ikke ved, og være nysgerrig efter at lære sig selv bedre at kende. Fortiden er spændende i sig selv, men den fortæller også rigtig meget om nutiden, og det er det, som gør det interessant. Jamen, det, der kendetegner undervisningen på Slagelse Gymnasium, det er jo især, at jeg har en masse fantastiske kollegaer, et professionelt lærerkollegium, som bedriver en masse spændende undervisning på alle mulige forskellige ledere og kanter. Jeg underviser mest i matematik, som er et obligatorisk fag for alle elever, som de møder i løbet af deres gymnasietid. Og det er et fag, som udfordrer mange, men som de fleste også er gode til at få god støtte i og blive rigtig dygtige til. Nu er det også allerede blevet nævnt, at I jo ikke kun lærer. Hvilke andre funktioner har I også på Slagelse Gymnasium? Jeg er jo som sagt også studievejleder, og min fornemmeste opgave det er at sørge for at vejlede eleverne gennem gymnasiet. Nogle kalder det også gennemførelsesvejleder. Så min opgave er at tale med eleverne på enmandshånd eller med klasserne som gruppe. Det foregår på den måde, at alle elever bliver tilknyttet en studievejleder. Når eleverne starter på skolen, møder de deres studievejleder, kommer til en individuel samtale med deres studievejleder, hvor man ligesom prøver at afdække, om der er et eller andet, man eventuelt skal hjælpe dem med. Og det kan være personlig art, at man har problemer derhjemme. Det kan være, at man selv har noget, man går og tumler med. Og det kan også være, at man har nogle faglige udfordringer, som man har brug for hjælp til. Så går man til sin studievejleder, som så kan hjælpe. Udover det kan det også være, at man snakker med sin studievejleder om, at det er svært at gennemføre gymnasiet. Det kan ske, at man synes, at det er hårdt, og man bruger måske også tid på andre ting. Går på arbejde, har en kæreste, går til sport, og hvad man nu ellers render rundt og laver. Og der er det vigtigt at gå til sin studievejleder og så få en samtale om, hvordan man prioriterer sin tid. Og det vil jeg meget gerne hjælpe med, og det plejer også at lykkes rigtig fint. For der er ingen tvivl, at når man går her, så er skole ens primære arbejde. Så det synes jeg, jeg bruger meget energi på at snakke med eleverne. Ja, jeg er læsevejleder. Vi er tre læsevejledere på gymnasiet. Og det er vigtigt at sige, at det er altid på elevernes præmisser, når vi altså er læsevejledere. Det er eleverne, der bestemmer, hvad det er, vi skal arbejde med. Vi screener alle vores første klasser i læsning og stavning, og det er selvfølgelig for at finde ud af, om der er nogen, der har brug for lidt ekstra støtte. Og så arbejder vi meget med de ordblinde elever. Det er nemlig vigtigt at sige, at det skal ikke være en forhindring, altså at være ordblind for at starte på STX og HF. Des før vi får at vide, at man er ordblind, des før kan vi sætte ind med
og ansøge om hjælpemidler. Og det er ofte det, der hedder AppWriter, som mange elever kender fra folkeskolen. Et læse- og staveprogram. Og så er det adgang til et digitalt bibliotek ved navn Nota. Og det gør, at det bliver, så kommer man til at kunne gennemføre uddannelsen på linje med de andre. Så bliver det ikke ekstra hårdt. Så det er meget af det, vi arbejder med. Ja, jeg er matematikvejleder, og vi er to matematikvejledere på Slagelse Gymnasium. Og vi screener også førsteårs eleverne, og vi går til det på lidt forskellig vis. HF-eleverne, det gør vi med det formål at tilbyde dem et ekstra moduls matematik om ugen, hvis de mangler lidt bedre fundament i forhold til at gennemføre. STX-eleverne, der retter vi henvendelse til klassens lærer, så de kan være særlig opmærksomme på elever, som måske mangler et lille rygstød i starten. Derudover så modtager vi henvendelse fra vores matematikkollegaer, fra studievejlederne, om elever, som er særligt udfordret i matematik, og dem tilbyder vi individuel vejledning for at give dem det bedst mulige forløb i matematik. Nu er der jo mange af dem, der sidder og ser med nu, som er de kommende elever. Hvad gør I så for dem, for at give dem en god og en tryg studiestart? Jeg vil jo sige, at når eleverne starter heroppe, så har de sådan et introforløb i deres grundforløbsklasser, når de lige begyndt. Og der er vi jo godt klar over, som du selv har sagt, at det kan være skræmmende og en stor skole, og det er nyt og alt muligt. Det er vi også helt bevidste om. Og vi sørger så for at lave et program, hvor man ryster eleverne sammen i de første uger, de er her. Sikrer sig, at alle har en at sidde ved siden af, alle har en at snakke med, og sørger for generelt, at klasserne kommer til at fungere rigtig godt. Når man så har gået her 4 måneder, så skal man så vælge en studieretning, og det gør man for øvrigt også i samtale med sin studievejleder. Så kommer man i en ny klasse, og så starter de en lidt forfra, og det er vi også godt klar over. Så derfor sikrer vi os også, at eleverne igen bliver rystet sammen, og sikrer os, at klasserne fungerer rigtig godt, og eleverne har det godt. Og igen er det også i samtale med studievejlederne. I læsevejledningen, der stifter vi jo især bekendtskab med dem i forbindelse med screeningerne, men vi sørger også for at komme ud i klasserne. Der er mulighed for individuel vejledning, der er mulighed for hjælp til større skriftlige opgaver. For de ordblinde elever holder vi netværksmøder 2 gange om året, for man ligesom kan lære de andre at kende og lære af hinanden. Og der er mulighed for at søge studiestøttetimer, så vi prioriterer meget at have en åben dør hos os. Som underviser, når jeg har førsteårselever, der tænker jeg meget på at være med til at skabe et godt, en god klasserumskultur. Prøver at være meget opmærksom på, om eleverne trives, og prøver at igangsætte sådan makkerskaber arbejdsmæssigt i mit fag, så man føler sig tryg og godt tilpas i undervisningen. Endnu en gang tak til vores interviewpersoner, og tak fordi I ville være med. Og vi hopper direkte videre til at lige samle op på nogle af de vigtigste spørgsmål, som I har stillet i live-chatten. Så det kan være, at vi har nogle spørgsmål allerede nu. Ja, vi har sådan nogle af de første spørgsmål allerede nu. Og det første lyder: hvad er det med e-sport? Hvordan fungerer det? Det er sådan, at hvis man vil have den fagpakke med e-sport, så skal man give skolen det til kende, når man søger ind, at man gerne vil på den fagpakke. Og så kommer man på den fagpakke, der har idræt på B-niveau og psykologi på C-niveau. Så det er altså vigtigt at give skolen besked om, at man er interesseret i den fagpakke, når man søger ind. Det næste spørgsmål lyder så: kan I anbefale STX, hvis man er interesseret i matematik? I allerhøjeste grad. Altså så kan man sige, at vi har matematik på et højt niveau her. Vi har det på et meget teoretisk niveau. Så man kan sige, elever, der er interesseret i matematik, som elsker udfordringer i matematik, altså det er altså man lige stedet for dem. Perfekt. Og det næste spørgsmål lyder: kan man se jeres åben hus på et senere tidspunkt? Og der er svaret så: ja, det kan man godt. Onsdag den 9. februar, der kommer der et nyt åben hus. Så følg med, og så kan man komme til det også. Hvad går fagpakker ud på?
Fagpakker er jo noget, man tilvælger, når man kommer i anden HF. Det er sådan, i første HF går alle i første HF-klasse, har en række fag der. Og så i foråret i første HF, så skal man så vælge en fagpakke i at til anden HF, som er tilsvarende det, der hedder en studieretning hos DS6'erne. Og der vælger man så to fag, som man så har på et lidt højere niveau, og som ligesom kendetegner den fagpakke. Nu har jeg lige nævnt for eksempel, at hvis man har idræt og psykologi, har man så den fagpakke, der har med e-sport at gøre. For at give et eksempel på det. Det kunne også være, at man skulle have samfundsfag og religion eller noget andet. Og så som et lidt opfølgende spørgsmål, er der så også et grundforløb på HF? Det kan man sige, der er et introforløb i starten. Så ja, det er der. Må HF'erne komme med til festerne? Og ja, det må de godt. De er ikke eksploderet. Der er alle velkomne. Er der mange lektier på HF? Det er der. Altså, det er en del af pakken, når man starter på gymnasiet. Og indvillige, at man skal lave lektier. Og lektier er jo både at skrive en opgave derhjemme, men jo også at blive bedt om at læse en novelle i dansk, for eksempel, eller hvad det nu kan være. Så ja. Næste spørgsmål, vi har, er: hvad, hvis man synes, det er svært? Altså, hvis man har det svært selv, altså personligt, eller man har problemer med sin familie, så vil jeg gå til min studievejleder og snakke med ham eller hende. Det er klart. Har man det svært i et fag, så kan man også gå til sin studievejleder og få noget hjælp. Det kan også være, at man er nødt til at gå til sin matematiklærer, for eksempel. Og der kan man jo sige, at altså nu er vi jo eksempler på nogle vejlederfunktioner, men vi har også Lexicafé, som man er meget velkommen til at besøge. Og det kan jo være, uanset om man har det svært eller ej, kan man sige, at det kan være en god idé at gå ned med nogle klassekammerater og få ordnet nogle lektier, og man ved, at der er vejledning undervejs, altså der er nogen, man kan spørge til råds. Det kan også bare være, at det er rart at have en tidsmæssig ramme på at få lavet nogle lektier. Ja. Går man på HF i den samme klasse begge år? Ja, altså det gør man jo i det første år, går man jo i en klasse, og så vælger man jo sin fagpakke, og så kommer man jo til at gå sammen med dem, kan man sige. Næste spørgsmål lyder: hvornår er der ansøgningsfrist til HF og STX? Og de er begge to inden den 1. marts 2022, så der er god tid. Kommer man på studietur på HF? Det gør man, ja. Og det er ofte en udlandsrejse. Jeg ved, at jeg selv engang har været i Dublin med en HF-klasse, og jeg ved, at man også ofte rejser andre steder hen, hvis ellers corona selvfølgelig tillader det. Så ja, det gør man. Kan man godt blive sygeplejerske efter HF? Det kan man vist godt. Det kan man godt, ja. Ja, og det var faktisk alle de spørgsmål, vi lige havde nu. Så det var faktisk alt for denne gang. Og vi siger tak igen til vores vejledere og alle de andre, der blev interviewet. Og vi håber, at på trods af formatet, at I har fået en masse brugbar information om Slagelse Gymnasium. Men hvis nu der alligevel er noget, som I er usikre omkring, så kan I selvfølgelig altid kontakte skolen. Det kan I gøre på vores telefonnummer 58 55 59 59. Eller på vores mail info@slagelse-gym.dk. Husk også at følge med på de sociale medier. Vi er på Facebook og vi er på Instagram. I kan altid klikke jer ind igennem vores hjemmeside. Og vi holder faktisk også chatten åben lidt endnu. Så skriv endelig, hvis nu der er et spørgsmål. Som det allersidste vil vi vise jer en video-rundvisning på skolen, som vores social media-elever de har lavet. God fornøjelse. Tusind tak for i aften og på gensyn. Hej og velkommen til Slagelse Gymnasium. På Slagelse Gymnasium er vi 1219 elever fordelt på 46 klasser. Vi vil nu tage med rundt og vise skolen. Her der har vi studiegrotten. Den bruger vi i mange af vores pauser til at sidde og slappe af i. Men det bliver primært brugt til gruppearbejde og til at være, når man har hulmoduler. Biblioteket her kan man frit benytte til at kigge efter faglitteratur, som både kan bruges i undervisning og til opgaveskrivning. Her på Slagelse Gymnasium betyder det meget for os, at eleverne har et sted, hvor der også passer socialt. Her i bigrotten kan eleverne spille bordfodbold, hænge ud med vennerne eller sidde ud på bordene for at lave noget skolearbejde. Og hvis der ikke lige er plads i bigrotten, er grotten det perfekte sted at mødes med vennerne over frokosten.
I Grønland er der plads til alle, og det er her, vi har afholdt vores hyggelige morgen sammen med. Her på Slagelse Gymnasium har vi en masse kreative fag. De kan få os som valgfag på C- eller B-niveau, og musik kan få os på A-niveau som studieretning på STX. Lad os tage et kig på vores flotte lokaler. Vores billedkunstlokale emmer af kreativitet. Her foregår undervisningen blandt kunst og blandt farver. I mediefag har vi et klipperum, der blandt andet bruges i medieproduktionen, der afslutter faget. Lokal 77 er vores dramalokale. Her har vi en scene og et kostymerum, der bruges til årets musical. Vores musiklokale her danner rammen om teoretisk undervisning, sang og samspil. Udover det kreative fag tilbyder vi selvfølgelig også det naturvidenskabelige. Lige nu befinder vi os ved hundeområdet, arealet, hvor de naturvidenskabelige lokaler mødes, men lad os have et nærmere kig på det. Her har vi et klassisk biologi- og fysiklokale. Her er der altid adgang til alle de redskaber, vi har brug for til de spændende forsøg, vi udfører. Men hvis I virkelig vil følge os som lidt Einstein, så bare følg med. For her har vi et af vores kemilokaler. Det er vores helt eget laboratorium, hvor vi virkelig kommer tæt på den videnskabelige verden og får mulighed for at lave alle mulige forsøg. Vi har selvfølgelig også normale lokaler. De befinder sig blandt andet i finger 1, 2 og 3, og det er her, vi har fag som dansk, matematik, engelsk, kinesisk og samfundsfag. Her på Slagelse Gymnasium går vi meget op i at kunne kombinere både idræt og faglighed. Derfor har vi som et af de to gymnasier i Danmark oprettet en studieretning med idræt på A. Når vi ikke har teori i et almindeligt lokal, så foregår undervisningen her. Tak fordi I så med. Vi glæder os til at se jer på gangene.